Det her er jo en fantastisk dag. Golf og fodbold blander sammen. Det er jo de to bedste ting i verden. Hvordan tror du, det kommer til at gå i dag? Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig sjovt. Vi er gode venner, så er så meget, men når vi træder ned på første 10, jamen, så tror jeg, der bliver lidt nul stemning, så gælder det kun om at vinde. Men det er en fantastisk match, der er sådan igen, synes jeg. Fantastisk god idé efter kræn og fod. Jeg synes, det føler, at vi kan også have så meget mere til den match for mig. Det har altid været et stort halv mod hinanden. Så det tror jeg helt sikkert, der bliver så bange, når vi kommer i gang. Hvor vigtigt bliver det at få hunderetten? Jamen, det bliver rigtig vigtigt. Altså, ikke så meget over Thomas, men bare det store, at man står helt nede på det. Og det tror jeg også, vi kan, Peter. Ja. Vi har spillet nogle gange sammen med de sidste år, så vi kender hinanden, og jeg tror ikke, bare kan hinanden godt op. Du har som sagt lært Schmeichel at kende her de sidste par år, og han har været en stor støtte for dig. Hvad har han givet dig? Jamen, Peter er jo legende, ikke? Og verdens bedste målmand, så han ved meget om medievækken. Og når man skal håndtere det, så er han selvfølgelig noget, han kan lære mig lidt om. Det er så vi også bare hygget os. Altså for mig er det jo sindssygt fedt at være en af de bedste fodboldspillere, vi har haft i Danmark. Jeg tror også for ham er det gensidigt, at han synes, det er fedt at komme ud med en god fodboldspiller. Så jeg tror, det er fedt at få begge parter og lære en anden igen og trække lidt fra det. Det er United mod Liverpool i dag, men det er en lidt anderledes forestilling, end det plejer at være. Hvad er dine forventninger til i dag? Du lægger mærke til, at jeg er den eneste af de tre, der ikke snakker om. De tre andre er helt andre. Selvfølgelig er det United mod Liverpool, og det er en sjov måde at ligesom at formulere det på. Men det er jo golf, det har jo ingenting med de to fodboldklubber at gøre. Der er ikke nogen af de to fodboldklubber, der vinder noget mesterskab ved at tage ved den her kamp. Men det er selvfølgelig meget god lige. Jeg tænker nu mere på, samme tukker med at gerne slå de der to banditter der, ikke? Rigtig gerne slå dem. Og så vil jeg også godt, at jeg vil gerne slå nogle gode slag. Det er sådan noget, som betyder noget for mig, at jeg ikke kommer til at slå nogle slag, som gode at tage med videre. Og så er det jo, det bliver meget mellem Thomas og Tukker. Det er måske et kort træning, som de begge to kender rigtig, rigtig godt. Men jeg spiller ikke sådan, at man forventer, at jeg har lavet mange birdies i dag. Så der kan jeg opleve mig, at ikke helt konkurrere med det. Så det bliver nok meget mere. Du har også lært Torbjørn at kende her de sidste par år og været en stor støtte for ham. Hvordan bliver det at spille med ham i dag? Jeg vil også spille en del med. Thomas sagde noget rigtig vigtigt omkring det der med, at han vil gerne. Altså selvfølgelig drejer Thomas' problemer, det drejer sig om hans karriere. Men alt det overskud, han har, er noget for, at han bliver en tur, det er det, han gerne gør. Jeg er lidt i samme situation. Jeg har haft en karriere på det niveau, hvor turkere naturligt hører hjemme. I en anden sportsgren og har måske en anden tilgang og en lidt anden vinkel end det, der er deres dagligdag. Og alt det er fordi, som har fået ham, det hjælper ham, som han ikke ser i golflivet. Og der er mange ting, man kan tage rundt om. Og det er selvfølgelig bare at blive nemmere at støtte ham. Han er et vanvittigt stort talent. Altså, det er en fornøjelse for eksempel, når man sidder og ser golf på Sky Sports. Fornøjelse hver gang Torbjørn er igen og høre deres kommentatorer, hvad de siger om det. Det her, det er folk, som ingen aktier har i ham. De er ikke danskere, de sidder og taler om golfspiller for det, han er. Det er virkelig forventning, også fra deres side, at det her, det er en future medium. Og det er klart, kom dertil. Det kræver, at du har et godt team og et fantastisk godt netværk omkring dig. Og der er jeg en del af det, og vil gerne være en del af det, som jeg er. Og i dag er jo også muligheden også for både at tale lidt omkring det. Han er heldigvis, en super fin, modtagelig fyr. Han fik nogle stikpiller af Thomas, det han sad bare og griner af, det har mig ikke. Så han er god til det der med at forstå de der ting, der siger fra og bruge.
der tror jeg, at vi er mange, der kan sige mange ting til dem. Det her det er et fantastisk arrangement. Der er alle mulige andre ting, du og Torbjørn kunne have lavet i dag, og alligevel står I her for at forklare os lidt om det. Ja, men det ligger os tæt til hjertet. I og med som sportsmand, så følger man jo med i meget anden sport, og der er et par fodboldklubber der ligger også rigtig tæt til hjertet, og så kom den her idé på bordet, og det er jo en oplevelse for os for at spille med dem begge to, både Peter og Robby Fowler. Det er jo stadigvæk en oplevelse at møde nogle sportsfolk, som er helt unikke på deres egne område, og så samtidig med at de har spillet for nogle klubber, som betyder så meget for os. Og når man kommer væk fra golfen, så skal man gå op i noget, og så bliver fodbold jo ofte for mange mennesker et samlingspunkt, og det har det også været i hele mit liv. Har den fodboldklub Liverpool været noget, jeg har gået op i og haft et stort hjerte for. Så da den her mulighed kom, så var det jo ikke sådan, at man tænker på, om man har lyst til at lege eller vil. Det er bare et spørgsmål om at rydde kalenderen, og så kom jeg. Hvad er de største fodboldøjeblik som Liverpool-fan? Ah, der er mange, men Istanbul er vel stadigvæk den, som står højst op. Men der er mange oplevelser, når man går tilbage. Altså, de fem Europa-cups er alle sammen hver for sig. Jeg har levet og oplevet dem alle sammen. Det er ikke alle, der kan sige det. Og så stadigvæk er en aktiv sportsmand. Men jeg har oplevet dem alle sammen, og det er klart, det har været helt specielt. Og så er det jo, altså når man har en Jan Mølby, der har spillet i Liverpool, en Torben Pickwick, der har spillet i Liverpool, det er danske spillere, som har været der, det har været så stor en ting. Og det ser man jo med Manchester United, i og med at Peter har været der, og det har gjort så meget for den klubs navn i Danmark, selvom de måske har været en af de bedste klubber i verden igennem en 10-15 år periode, så har Peters måde at være på og være så stor en målmand og sportsmand, som han har været, jamen så har det gjort så utrolig meget for det navn i det her land, og det gør jo, at man, selvom man har Liverpool i ærlighed, så kan man stadig ikke have andet end en imponerende fornemmelse af, hvad der har foregået i den klub, og hvad han har gjort for dansk fodbold, men også for Danmark som helhed. Når man kommer og er sammen med sådan nogle mennesker, som man kan snakke med om nogle af de ting, man selv oplever, som de har oplevet i deres karriere, så giver det sådan en rigtig god balance, og så går man fra sådan en dag her med nogle gode fornemmelser, noget ny inspiration og en masse gode, masse gode oplevelser. Man kunne godt forestille sig, at Team United de ville prøve at intimidere jer lidt i dag. Har du og Robby en gameplan klar? Nej, vi er bare ude og spille golf, og så se hvor langt det går, men der kommer nok et par kommentarer hen ad vejen til, og specielt for det store danske målmand lidt ude af balance, så ved vi jo godt, at så bliver næsen rød, og så bliver han lidt sur. Bare han ikke begynder at råbe af os, som han råber af hans forsvarsspiller, det ville være sådan, hvis han gjorde det. This is a special day. It's Liverpool against Man U. What do you think of today's setup? What do you think of today's setup? You know what, I think today obviously myself and Peter are going to play golf with Joe Weon and Thomas, and I think it's been magnificent. You know, from the minute I arrived here, you know, I never expected this. I expected just a little affair, but a fair play to all the people for coming out and supporting it. And, it's a magnificent day. It's going to be a magnificent day. We're all going to enjoy it. And to be honest with you, I'm starting to get a little bit nervous now, actually, because it's not every day you get the chance to play with two unbelievable golfers, and you know, and now Peter. But look, it is going to be a fantastic day, and you know, I'm sure I can enjoy it. How many times you get a chance to play with Thomas Bull and Gordon Olsen, so it's a special day all around. Okay, so you've been able to slip a couple past Peter during your career. Do you expect to be able to do the same thing today in golf terms? Well, that is the aim. Obviously, you know, being an ex-footballer, I think we're all quite competitive. And, you know, you go out and you know, every time you step onto a field, whether it be you know, golf field or football field, you want to win. So
today will be no different. And look, I'll be giving them a best shot, and yeah, that's what I'm going to try and do. So hopefully. So this is all about bragging rights and having a good time. Can you put percentages on? Well, it's hard, isn't it? I think bragging rights is certainly the one. And I know if Peter wins, I wouldn't hear the last of it. So, and if I win, Peter's certainly not going to hear the last of it. So, yeah, as long as I'm victorious in the day, then I'll be happy. Yeah. Do you think you'll be able to help out Thomas today at all? Not a chance, no. I mean, they're totally in a different league. They're unbelievable players, and the way they strike the ball is much different from, you know, the way an amateur golfer would. And that's really what I'm looking forward to today. And just seeing these fellas come up, and I think our work today is obviously Joe Leon and Thomas will have their own game, himself and Peter will have a game against each other, but it is a team game, and I hope to play the full game as well. Okay, the last one. If you hold out for birdie today, will we see any special celebration from you? Maybe if it's a win on the 17th, maybe then. Okay. Thank you.